Denne film er sponsoreret og i samarbejde med Nordisk Film. Husk at passe godt på dem, og jeg lovede Hans' mor, at han kommer sikkert hjem i live, ikke? Ja, man. Det bliver 200 kroner. Ja, fortsæt god dag, Barbie. Jeg kan kraftigt med en selvgård til. Ej, efter hvor bliver det her vej? Suna! Jeg tror, det er bedst, hvis vi bliver sammen. Hvor fanden jeg tager til fange? Har du problemer med tissemand? Jeg skal tisse.